Det er pænt svært at møde nye mennesker, også for os, ikke? Børn kan gøre det. De kan få en ven for livet ved at gå hen til en anden barn i en sandkasse og sige, hej, jeg har splinter i røven. Nå, jeg har en kat. Så er de venner resten af livet. Det er svært som voksen mand at komme ind i det S-tog om aftenen. Hej. Aus. Jeg skal af nu. Vi holder ikke endnu. Nej, men jeg skal af nu. Og egentlig er det underligt, fordi vi er jo flyttet sammen med de her store byer for at leve som flokdyr, for at være flere af os og drage nytte og glæde af hinanden og beskytte hinanden. Og hvad er der sket? Vi er blevet mere isoleret end nogensinde før. Man kan ikke som anonym person gå hen til 2 andre anonyme tosser ved et bord og sætte sig ned og sige, hej, hvad hedder I? Jeg hedder Jannik. Skulle vi ikke lære hinanden at kende? Hvad der skete i jeres liv med at give en fad? I ser rigtig flink ud. Så tror folk, man er idiot. Eller i værste fald kristen. Og det er man jo ikke interesseret i. Og det underlige er, lige så snart man rykker ud fra byerne og kommer ud et øde sted, ud i skoven eller noget, og møder et ældre ægtepar i ens fritidssæt, så kan man godt finde ud af at vinke. Goddag. Nu man havde kørt over, hvis man havde mødt dem i Valby, ikke? Eller hvis man er på havet, det er en anden uskreven regel. På vand skal der vinkes, så fat det. Kender I den regel? Jamen, den er også uskreven. Men alle folk vinker til hinanden, hvis de er ude på en båd og ser nogen på en anden båd. Så, goddag, høje. I har også en båd, hva'? Det er smart. Ja, det er det. Så synker vi jo ikke. Høje også til jer derovre. Ja, høje, her bæver. Hvordan bærer de meget med at holde deres tænder så friske? Bruger Colgate Herbal naturligvis. Med eukalyptus og kamille. Jeg troede, kamille var noget te. Kan det også være? Nå. Det er ellers sært, så ens vi 2 snakker, var. Ja. Jeg tror, vi er med en dårlig joke. Sikkert lang tid vi er om at passere hinanden også i virkeligheden. Ja, det må være nogle meget lange brød. Høj. Høj. Pas på, der er en flok flodulve efter jer der.